håber, den kommer, så klog liv. Hvem er du? Kan du fortælle vores viewers lidt om dig selv? Jamen, jeg er Niels Vium fra Ørum, oppe i midt Nordjylland. Jeg har været til et par lands før og spillet StarCraft i et par år nu, siden betaen. Det har været en lang rejse, vil jeg sige, men altså, nu står jeg jo her. Og jeg har rimelig høje forventninger til turneringen. Der er super mange deltagere, og der er super mange dygtige deltagere, så det bliver spændende at se. Indtil videre der har jeg spillet et par kampe, en enkelt i bedst ud af 3, hvor jeg vandt 2-0. Og lige inden strømmen gik, skulle jeg også til at spille en ekstra bedst ud af 3, som skulle være den sidste for i dag, hvis jeg vandt. Hvis jeg vinder den, som jeg regner med at gøre, så skal jeg mod Bonnie fra NB-klanen, og det er en super, super dygtig spiller. Så det bliver meget spændende, men jeg har et par strategier, han måske forventer. Til dem, der ikke lige ved det, hvad for en race spiller du? Jeg spiller Protoss. Du spiller Protoss. Godt. Hvis vi så går lidt ind på premium, det der været meget at snakke om, både på vores stream og forholdene osv. Hvad synes du om de præmier, der er til første, anden og tredje pladsen? Man kan sige, det er et enormt stort lag, og jeg er glad for, at sponsorerne, der har valgt at være her. Og jeg er også frisk med præmierne. De er super fede. Nye computer, det kan jeg særlig godt selv bruge. Jeg har problemer med late game mod forskellige racer, fordi at jeg faktisk begynder at lagge lidt til sidst. Men altså, det kunne være fedt, især at vinde. Pengepræmier er måske en god idé for mange. Jeg tror, der er nogen, der vil gå ud og sælge sit gear bagefter, hvis jeg skal være helt ærlig. Fordi de allerede har super godt gear, det er jo dygtige spillere, der kommer, så de har styr på deres gear i forvejen. Men ellers er det super. Vi kan snakke mere om, at turneringsformatet, det er jo som sagt bedst af 3 i upper bracket, med en finale, grand final, bedst af 5. Og nede i lower bracket, der er det bedst af 1, hvor det så først i lower bracket finalen og consolidation finalen, det bliver bedst af 3. Hvad synes du om det format, uden at røbe, hvorfor en netparty Fyn har valgt at gøre det? Jeg synes, det er super fedt, at man allerede fra starten af i winners bracket har bedst ud af 3. Og det er vigtigt, fordi at hvis du er mod en ikke så god spiller, og du selv er en dygtig spiller, så viser det sig faktisk i de fleste bedst ud af én kampe, at ham, som ikke var så dygtig, vandt på et underligt build, som ikke nødvendigvis viser, at han er en bedre spiller. Så en spiller, der er dygtig, kan faktisk godt redde en lille dum fejl eller noget, som kan gøre, at han taber. Hvis det var en bedst ud af 1, ville det ikke være så fedt for den. Især ikke, hvis det også er bedst ud af 1 i en losers bracket. Så det er et fedt format. Og det skal selvfølgelig også gå fremad, så bedst ud af 1 i en losers bracket er super fint også. Ja, Vium, nu har du jo før haft en exceptionel start på en caster-karriere. Men nu er du til at gå tilbage til at spille StarCraft 2 igen, så er han på et rigtig seriøst plan. Har du tænkt dig sådan noget cast på et tidspunkt igen og gøre lidt mere ved det? Eller er det bare StarCraft 2 all the way, som spiller nu? Der er selvfølgelig både skole og kæreste og sådan nogle ting, så det er ikke altid så meget, man får tid til det. Og jeg vil super gerne være en dygtig StarCraft-spiller, så det med casting, det er også super fedt. Jeg kunne godt finde på at gøre det igen. Samtidig er det også vigtigt, at når man caster, at man så holder sig aktivt som spiller, så man kan følge med i niveauet og følge med i, hvad forskellige strategier og sådan noget. Jo, helt klart. Hvor lang tid har du forberedt dig, inden du kom her i dag? Jeg har forberedt mig lige siden jeg tilmeldte mig til NPF. Jeg har især lagt meget vægt på Protoss vs. Zerg, Protoss vs. Protoss, fordi jeg mener, at de stærkeste spillere ligger i de to racer. Så du synes ikke, Bonnie, han er en værdig modstander? Han er helt uden for liga, så det tæller sig ikke. No. Jamen, vi kan lige spørge nogle spørgsmål. Nu siger du, at du har en kæreste. Men lad os sætte en hypotese op nu her. Det er fredag aften. Du har haft en hård uge. Din kæreste ringer til dig. Du sidder foran din computer. Hun spørger dig, hvad skal vi ikke lige have en hyggeaften sammen med noget Pocahontas og noget slik? Og du skulle lige til at tænde det første StarCraft 2 game. Hvad vælger du? Du er nødt til at vente efter det første StarCraft 2 game. Godt svar. Det er et rigtig godt svar. Så StarCraft på nu. Jeg har faktisk også et spørgsmål. Fordi i går så var der faktisk noget hype, hvor vi havde to rigtig gode danske spillere, Kyra og Cupcake, som
ligesom havde seedet Bonnie og Hotcake, Bad Kitty og Sonder og Pink som de bedste, som de fire første. Og så sagde de, at du også havde en chance for at gøre et komp, eller for at gøre et opsæt. Og de troede på, at du måske ville kunne op og slå i de 10 spillere. Du trods af de fire andre, de er Grandmaster-spillere, og du ikke er Grandmaster endnu. Hvordan føler du med, at føler du, at nogle andre spillere, som du måske ikke engang kender så godt, sådan ser dig som en potentiel spiller for Racing, få en god chance i den her turnering? Helt sikkert. Det glæder mig for det første utrolig meget, at, at folk ligesom tror på mig også, selvom jeg ikke er Grandmaster League som så mange andre. Derudover, som sagt, så har jeg trænet igennem for at nå de to matchups, som jeg føler er svære i den her turnering, for at komme i hvert fald i en top 5, så jeg regner med, at du kommer til top 5. Men vi vil sige mange tak for til dig, Klum Bio. Er der nogen shoutouts, du vil lave? Jo, jeg vil gerne repræsentere mit nye team. Fortæl for det første, jeg spiller ikke for Klone mere. Jeg spiller for et nyt team, der hedder Team Mistral. Ikke så nyt, men jeg kom på et talenthold i den afdeling. Er det samme hold som Pink også spiller for? Samme hold som Pink, ja. Det her det er bare talenthold, ja. Sådan andet hold. Så jeg håber på at få kontakt med det. Vi siger mange tak.